Alkaner, det er carbonhydrider, hvilket vil sige, at det er molekyler, som indeholder carbonatomer og hydrogenatomer. Og mellem de forskellige atomer, der er der kun enkelte bindinger. Der er ingen dobbeltbindinger eller trippelbindinger for eksempel i alkaner. Okay. Der er de tre simpelste alkaner, som er metan, etan og propan. Ja. Og man kan navngive den uforgrenede alkan ved at se på, hvor mange C'er der er. Og ved de tre simple, så er der 1 C fra metan, og 2 C'er i etan, og 3 C'er i propan. Og sådan fortsætter det. Ja. Og så er der blevet opstillet en generel molekyleformel for alkaner, som der ses i her. Så C i NDHE plus gange N plus 2. Og hvis vi kigger i forhold til den på heptan, så kan man også se, at den giver meget mening. Der er C i 6 C'er, og så er der et H, et H i hver ende af C'erne, så 2 H i hver C, plus 2 H'er for enden, som man kan se her og her. Så den generelle molekyleformel for alkaner er den her. Skal det så flyde?